Sapadere Canyon. Smuk søen, beautiful sights. Wonderful place. Her har det ligget i mange år og ser smukt ud, og vi skal ud og kigge på vandfald. Det er smukt vandfald. Sapadere Waterfall. Waterfall alle vejen. Waterfall, waterfall, waterfall. Waterfall. Og så skal vi have lunch. Lunchtime is here. Sapadere Valley Canyon. Det er noget særpræget konstruktion. Strange. Very strange. Sapadere Canyon. Vandfald. Waterfall. Udskåret. Her er vandfald hele vejen. Se så lige det. Det bjerg, vi skal op til. Hold da. Impressing, det ser flot ud. Det ser indgangen, vi har her. Ja. Og er flot. Beautiful. Beautiful. Ikke have noget drikke og bade, det går altså godt. Uha. Whisky for heart pressure. Den er også lukket, er den ikke?